Godmorgen folkens, velkommen til den her video. I den her video der kommer jeg til at lave en min efterårsferie, altså en weekly vlog. Og det er mandag lige nu. Jeg tænkte det ville være mest oplagt at lave den mandag, fordi ja, man får først rigtig efterårsferie om mandagen. Så hvad der skal ske i dag? Jo, jeg skal jeg er lige i gang med at koge noget havregrød, og derefter skal jeg ned i fitness. Og så skal jeg måske til Aarhus, lige ind og sige hej til Tobias og Viggo. Og så skal jeg måske lige på job, lige en times tid. Det er, hvad der kommer til at ske. Vi ses. Så har jeg lige været op at træne, og nu går jeg ned i bad. Så må vi lige se, hvad der skal ske efter. Så har jeg lige været i bad, og jeg tror lige, jeg skal lægge en video på YouTube, som jeg optog i går. Så det gør jeg lige. Okay, så nu er klokken 1, og jeg skal til at være sammen med en af mine venner, som der hedder Sebastian. Ja, jeg regner ikke med at tage til byen. Vi går ned i skoven og kører mountainbike nu, og vi tager GoPro med. Og så har vi besluttet os for at holde af. Okay, vi har været nede at cykle, og vi har fået fragtet tingene, så vi sidder bare og skal til at tage i kom. Så yes. Klokken er cirka 1 lige nu, og vi vil til at se en film, og så ligger vi os til at sove til den. Vi ses bare i morgen. Okay, det er morgen nu, og Seb han er lige taget hjem. Og jeg tænker mig lige at tage til kom eller sådan noget. Jeg har lige lavet en morgenkaffe, vi har spist morgenmad, og så tog han hjem efter morgenmaden. Okay, ny plan. Jeg skal på arbejde nu, så jeg vender tilbage efter. Okay, jeg er lige kommet hjem fra arbejde, og klokken den er 3 nu. Og jeg skal til håndbold her klokken 7, starter det. Og her klokken 5, der skal jeg op med min computer til en, der hedder Gustav. Så jeg skal holde lagen sammen med en, der hedder Gustav og Philip. Så ja. Men nu smutter jeg op og spiller fodbold på sådan en lille fodboldbane. Og så har vi været derop, og jeg filmede ikke derop. Men jeg vil til at pakke mine ting nu, og så smutter over til Gustav. Så ja. Jeg har lige spist, og jeg skal til håndbold om, så kører man en halv times tid, så efter så tager jeg lige op i Netto, og så på mit cruiseboard, og så tager op til Gustav efter, så ja. Klokken den er 12:30. Vi har ikke, jeg er kommet hjem fra træning, og jeg har været bedre, så vil du sige noget til tidslinjen? Er det tidslinjen? Ja, han ser videoen. Oh my god. Tids, det er din største fan. Jeg elsker ham bare så meget. Hvad så? Vi sidder og drengerøren lige nu, som I kan se, Jones han sidder, eller Spunk på, sidder og gamer. Og så har vi Ville her. Og det er sygt drengerøv. Det er faktisk ret drengerøv. Ja, og klokken den er 2 om natten. Jeg kan lige prøve at filme det. Sygt drengerøv. Eller... Klokken den er 12 lige nu, og vi skal hjem om en time, mig og Philip, så... Ja.
Okay, så status det er, at klokken den er 5 nu. Og jeg skal til at spille basket. Og jeg tænker, at jeg tager bare lige kamera med, så kan jeg lige fyre nogle shots. Så ja. Okay, skal vi lave crossbar til? Ja, bare lige på det. Er det, hvad spiller vi til? Hvad spiller vi til? What the fuck? Morgen. Det er torsdag nu, og i dag så skal vi ud af brunch. Okay, vi har været hjemme i 10 minutter cirka nu, og jeg har lige lagt og taget en lille lur, fordi jeg skal til træningen lige om lidt. Jeg skal lige lave noget havregrød, og så smutter jeg til træning, så yeah. Godmorgen folkens. Jeg ved ikke lige, hvor meget I nåede at høre, hvad jeg sagde, men jeg skulle i hvert fald klippes, fordi jeg har fået sygt langt hår, så ja. Yeah. Lad os bare komme i gang med dagen. Så blev garnet stusset, og jeg skal hjem til Gustav og hente min cykel, og så skal jeg bare hjem derfra. Jeg smutter til Skanderborg til sådan noget outlet halløj, så ja. Yeah. Okay, vi spiser pizza, og klokken den er 8 nu. Og jeg skal til udenfor, så vi ses. Klokken den er lige nu 20 minutter over 11, og jeg regner med, at jeg lige skal redigere lidt mere. Så skal jeg måske op med flasker. Jeg ved ikke rigtig, hvad der kommer til at ske i dag. Det får I jo ses. Okay, jeg går op til Netto nu og får pantet nogle flasker, så ja. Yeah. Ses bare. Så har jeg været deroppe, men der skete sgu lige en uventet drejning. Da jeg står ved kassen og skal til at tage den der bon frem, hvor der står, hvor mange penge man skal tilbage, så var den der sgu ikke. Og det var sådan 50 kroner, så jeg drømte bare ud. Dem gad jeg sgu da ikke miste. Og så fandt jeg den heldigvis, så det var lige nok. Okay, indtil videre så den her dag bare flønnet sted, fordi jeg har været ude og hjælpe med noget havearbejde.
Klokken er 20 minutter i 4. Og så har vi været ned hjemme med min farmor med et bord, og så lige til en kop kaffe. Og så har vi været ned og ots. Okay, vi lige set The Voice, og vi har Fred med. Han har lige fragtet sin computer, så i morgen der skal jeg i kirke. Men jeg tror ikke, der kommer til at ske mere i dag, så vi ses bare i morgen. Godmorgen til sidste dag. I dag er det søndag, og jeg er lige stået op, og jeg skal til i kirke. Så jeg ved ikke, hvad der med at kommer til at ske i dag. Det kan vi jo få at se. Okay, jeg er kommet hjem fra kirke, og lige nu så vlogger jeg fra et andet kamera, sådan min forældres kamera. Men jeg ved ikke lige, hvordan det er, fordi det vil være meget nemmere at slippe rundt med, end det her. Det er mega bitte, så ja. Jeg vil bare lige se, hvordan det var. Jeg ved ikke, jeg har været i kirke, og som jeg plejer, så har jeg lige lavet en kaffe. Så faktisk så tror jeg ikke, der kommer til at ske mere i den her vlog. Så jeg tror bare, jeg vil runde den af. Tusind tak, fordi I så med den her weekly vlog, eller min efterårsferie. Jeg har virkelig lagt meget arbejde i den, så jeg vil være rigtig taknemmelig for, hvis I lige smed et like. Fordi jeg har brugt rigtig lang tid på at redigere, og ja, bare brugt hele min efterårsferie faktisk. Men ja, vi ses bare i næste video.